Hej venner, velkommen til Anholt. I dag der skal vi lære at koge tæskekrabber. Tæskekrabber, de er noget, vi har masser af i danske hav, og vi skal faktisk lære at spise lidt flere af dem. Men når jeg så siger det, så siger du, jamen vi spiser der masser af tæskekrabbekløer. Det er nemlig rigtigt, men vi skal lære at spise hele dyret. Jeg har i sidste år gjort det, at jeg har kogt en hel tæskekrabbe, og så har jeg pillet tæskekrabbens kløer og kød, der ligger inde i skallen i kroppen her. Jeg kan sige så meget, at 70% af kødet, det sidder herinde i skallen. Der sidder kun 30% af kødet i kløerne. Og ved du, hvad der sker med de her tæskekrabber, når det er, at fiskemanden han fanger dem, og han ved, at du ikke vil købe kroppen med? Så gør han det, at han tager og river dem her af. Og så bliver den altså smidt tilbage i havets bund. Og ved du, hvad der sker med den dernede? Sådan en krabbe, den kan jo gro sine kløer igen, så den dør faktisk ikke. Men det gør den af sult, for den kan jo ikke jage, når den ikke har sin klø. Så det er, den får sådan en langsom, smertefuld død. Så det er den ene ting. Den anden ting er, at det er jo super dumt, at når der er så meget kød i sådan en fætter her, at vi så kun bruger det, der kommer fra kløene. Og det igen, jeg ved ikke hvornår, jeg ved ikke hvem, men der er nogen, der har tænkt, at de kød, der er sådan lidt mere brun i krabbens hoved, er ikke lige så fint som de, der sidder ude i kløene. Det smager nøjagtigt det samme. Samme konsistens. Jeg ved endda, hvor påstår, at det smager lidt mere af inde i krabbens krop. Men på et eller andet måde, så har man sagt, at det var lidt finere af nogen, som ikke fattede særlig meget. Så har man bare udnyttet dyret på den her måde, hvilket er super dumt. Så når du skal købe tæskekrabber, køb den hele. Brug hele kødet. Jeg viser jer nu, hvordan man koger den. Så laver jeg også en video, hvor jeg viser, hvordan man piller den. Så synes jeg lige, vi skal kigge på, hvordan sådan en fætter ser ud. Her har vi en lille en, den er meget sød, og når jeg siger lille en, det er fordi, at for at se dens klø her, kløer det er sådan meget små, ikke? Hvor det kan blive så store her. Så du kan godt se, at det her er en lille en. Det er meget simpelt at se, hvordan sådan en dyr er. Hundkrabberne smager bedre end hankrabberne, fordi at det har også lidt mere kød. Det kan du så se her under flappen her. Hundkrabberne plejer at have masser af rovn og have lidt bredere og mere bløde skjold hernede. Krabberne her, dem har jeg altså købt levende, og så har jeg aflivet dem i fryseren. Det vil sige, at det er frosset langsomt. Med temperaturens fald, så besvimer det, og så dør det, uden at lægge mærke til det. Så det sover ind, kan man sige. Hvis det er, at du skal slå krabbe ihjel, så er der to punkter, man går ind og rammer den. Og det mener jeg er her, og så er det her midt i kroppen et sted. Jeg mener, det er sådan to steder her. Jeg har også dræbt den på den måde før, hvis det er, det skulle gå stærkt, men dem her har jeg altså aflivet stille og roligt i fryseren. Hvis ikke du har travlt, så vil jeg også anbefale, at du bare lige smider dem i fryseren. Det tager et par timer, og så er det krasset af. Når vi koger dem, så koger vi dem hele. Der er ikke nogen grund til at rive arme og ben fra hinanden. Vi koger dem i vores koglæg, som du kan se her på videoen, hvordan du laver. Den samme koglæg kan du bruge til mange forskellige skaldyr. Du kan godt se, at det er altså en sød og en nuttet dyr. Vi har også en hel masse klør her, og du tænker, hvorfor har du så købt nogle af den slags og den slags? Det var fordi, at fiskemanden havde kun den ene slags, og så finder jeg en anden fiskemand, der så havde hele tæskekrabber. Så det blev til to forskellige, men jeg viser lige, hvordan man gør. Jeg skyller lige min krabbeklør, ikke? Det plejer at være rimelig rent i forvejen. Men nogle gange kan der være lidt sand og jord på den. Det her, det smager fantastisk. Og det er lige ude af landvejen, når vi tilbereder dem. Så du behøver ikke at være bange for at købe den, heller ej at spise den. Krabben har jo en fantastisk smag. Den smager af sådan super søde skaldyrskød. Altså, jeg kan faktisk ikke helt sammenligne det med noget. Så en tæskekrabbe koster selvfølgelig nogle penge, når du kun vælger at bruge krabbeklør. Så er det jo sådan, at fiskemanden han hiver dem op. Lad os se, at de koster en 50'er, når det er det en hel en. Så kommer du ned på fiskedisken, uden at vide hvorfor. Så tænker du, jeg skal have nogle krabbeklør. Du ser på det her fætter og tænker, jeg skal ikke have en hel en. Så tænker han, okay, så jeg kommer ikke til at sælge den her krop. Så gør han sådan her. Og så siger han til dig, 50 kroner. Det er lidt dumt. Og ikke købe hele kroppen, fordi selvfølgelig skal fiskemanden have penge for sin produkt, og det der så er svind, som er det der bliver smidt ud, det skal det også betales for, fordi han er ude at arbejde, han er ude at sejle en hel nat og fange det her lækre spise. Så i den sidste ende, når du tror, at du laver en klog valg ved, at du bare lige kan pille dem, og de er lidt lettere og sådan noget, det er ikke lettere at pille dem her end dem her, det vil jeg lige sige, det er lige nemt. Men vi snyder kun os selv, fordi selvfølgelig betaler fiskemanden ikke for,
at du spiser kun kløerne. Det er naturen, der betaler prisen, og det er dig, der betaler for prisen. Nu er vores krabber altså vasket, og det er klar til at komme i spagen. Ej, det er så flot, og det dufter fantastisk. Og selvfølgelig, hvis du har set min video om, hvordan man finder frisk fisk, og hvad man skal være opmærksom på, det her med, at fisk ikke lugter af fisk, man er hav, det gælder selvfølgelig også for det her tæskekrabber. Det lugter altså ikke af noget andet end bare lækkert hav. Vores kogelag her, den er klar. Den ligger og bobler stille og roligt. Det ligner faktisk havets bund med alt det små krydderurter og det. Jeg tager det her krabber, smider den langsomt ned, og der kommer selvfølgelig lige noget luft ud af den. Det er der jo inde i deres skjold. Så går det lige ind der og hygger. Det minder om noget, man kan finde i Finland. Sådan, hvad hedder det? Sauna. Spa-ting. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænker på Finland, når jeg er tyrker, og vi ligger 100 mand i en varm rum i Tyrkiet. Så er der spa. Vi sætter låg på. Og nu skal jeg lige kigge på min gryde. Lige snart den begynder at boble stille og roligt, så tager jeg tid. Det skal have cirka 14 minutter. Ikke mere, og så slukker jeg for det. Når krabberne er kogt, så lader jeg dem lige køle af i lagen, og det skal køle af til cirka stuetemperatur, så kan jeg nemlig fiske dem op og smide dem på køl. Vi tager vores æggeure og sætter den på 14 minutter, men først når vandet begynder at boble stille og roligt, når den begynder at koge lidt, så skal vi nemlig holde øje med den. Den må ikke bullerkoge. Den skal være ved omkring de der 80, max 90 grader, og det er meget let. Man kan bare skrue ned for den. Det er ikke fordi vi laver mad over bål. Det er sådan... Lad os styre, hvordan det skal være. Du kender nok din komfur bedre, end jeg gør. Vores krabbe her, det kan godt give sådan noget hvidt, skumagtige, underlige ting, hvor du tænker, hvad er dog det? Det er bare proteinrester, det er krabbesaft, det her æggehvidstof, der så størkner. Det er ikke noget farligt, det kan du blot fjerne. Det er ikke noget, der ligesom skal gøre dig bange. Men når det så er sagt, så er det faktisk så simpelt som det her. Cirka 14 minutter, koge, stille og roligt, sluk for varmen. Lad det køle til sluttemperatur, og så er det bare at smide den på køl, eller pille den, eller spise den. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, at du har lært en lille smule nyt, og ved en lille smule mere om tæskekrabber. Som sagt, så har vi rigtig meget fisk og skaldyr derude. Vi skal lære at spise den, og vi skal lære at spise dem hele. Du skal huske at spørge efter hele tæskekrabber hos den fiskehandler, og ikke kun købe kløerne. For de er billigere for miljøet, de er billigere for dig, de er også billigere for krabbens liv. Prøv lige at se her. Den ligger og bobler lige så stille. Man kan godt se, at der er noget aktivitet i vandet. Nu lægger jeg låget. De 14 minutter, det er gået. Så nu gør jeg det magiske. For at stoppe varmetilførsel, så gør jeg det magiske, man kan gøre i et køkken. Jeg slukker for komfuret, så rykker jeg den simpelthen over på et puls, hvor der ikke er varme. Den havde du måske ikke set komme, men nu skal det bare stå her, og så skal det køle af til, at det nogenlunde er sådan, ikke kold, men sådan stuetemperaturagtigt, så det ikke er rygende varm. Og så er det op. Og på køl.